Vores video den skal i dag omhandle lyd. Steffen han påstår at kunne høre, hvilken mønt jeg taber på hans stuegulv, så jeg har udvalgt 3 mønter, en 2 kroner, 1 krone og en 5'er, som jeg vil smide i nævnte rækkefølge. Så kunne du tænke dig at se, om han klarer det, så følg med her. Men Steffen, i dag skal vi have en video, der igen handler lidt om penge, og den her gang mønter. Ja. Sidste gang der viste du, hvordan du kunne mærke forskel via teknikker på pengesedler. Ja. Og i dag, der skal vi jo prøve med mønter. Ja, ja. Jeg taber en mønt på gulvet, og så skal du kunne høre, hvad for en det er, siger du jo. Ja. Og jeg har faktisk også prøvet det sammen med dig en gang før, hvor du godt kunne høre, hvad det var. Imponerende. Ja, så det synes jeg, at vi skal prøve at køre igen, den test, ikke? Det synes jeg da. Ja. Så jeg vil prøve at smide en mønt. Hvor du er klar? Ja, ja. Yes. Det var en 2 kroner, der er ikke nogen tvivl. Der var ingen tvivl. Nej. Og det er fuldstændig rigtigt, det var en 2 kroner. Jeg skyder på en 1 krone. Det er en 1 krone, det er rigtigt. Vi prøver lige en mere så. Er det en 5'er? Jeg skyder på en 5'er. Det er en 5'er. Det var jo rigtig godt gået, Steffen. Ja, tak. Imponerende, det må jeg sige. Den der 5'er, der var lidt i tvivl om det var en 20'er eller en 5'er, men det lød mest som en 5'er. Imponerende, og begge mønter er jo store, så det var en god tanke. Tak fordi du havde lyst til at lege med på den her. Ja, selv tak.